Mit navn er Nok. Mit navn er HLF Nok. Jeg er lige undsluppet. Man tillod sig at påstå, at der var noget i vejen med antenneanlægget heroppe. Men må jeg spørge, ser jeg ud som en gal? Nej, jeg er meget værre. Jeg lider nemlig af sammenlignende billeddannelser i ubevogtet øjeblik. Professoren kunne måske godt lide mig. Det var en lille mand med fede støvler og høj hat. Men jeg gad ikke sidde derinde og kukkelure. Og så rev jeg en mur ned og trænede ud i selskabslivet. Her er jeg. Der har aldrig været vrøg med mig før. Jeg har altid vejet for lidt. Må jeg tillade mig med et lille sideblink til herren og udbryde? Hvad er kunst? Ja, hvad er kunst? Jo, se, kunst, det er noget, man ikke kan. For hvis man kan, så er det ikke kunst. Jeg vinder på det rigtige. Det eneste, der ikke er blændværk her i verden, det er 3 bajere, 6 til hver. Jeg siger en dag til professoren inde på anstalten. Er de sikker på, professor, at de ikke selv er lidt galt? Den kunne han ikke svare på. Han forlod rummet på letten fjed. Han var nemlig ikke sikker. Hvem er i det hele taget sikker i vore dage og til den pris? Hvem er sikker? Ja, jeg ved godt, at en stor, flot uniform med meget guld og blanke knapper ned ad brystet, det giver en slags sikkerhed. Men læg uniformen, min ven. Stå hjemme foran spejlet og betrag dig selv i underbukser. Så kniver der med sikkerheden der. Der sad en mand inde på anstalten og spillede violin hele dagen. Tror du, det var det, han var tosset? Nej. Han sad bare og spillede violin for at få lov til at være i fred. Og sådan er det også ude i det virkelige liv. Det virkelige liv, ja. Hvor mange sidder der ikke der? Samler på frimærker og læser tykke bøger, bare for at få lov til at være i fred. Masser. Masser, som Shakespeare siger. Der sad også en morder inde på anstalten. Det vil sige, han havde nu ikke slået nogen ihjel, men han gad ikke sige nej. For det apparat, de stillede op for, at han skulle sige noget til sit forsvar, det var for stort og for trist. Så sagde han ikke noget, så blev han puttet ind i æsken til os andre. Og det var det bedste, han nogensinde havde oplevet, sagde han. Der var fred og ro, og det hele var gratis. Han hed Olsen, ja, det var derfor. Jeg har det, som før omtalt, så uhyggeligt med sammenligninger. Professoren havde sådan en mærkelig navn til min sygdom. Kenoria Kalonikrona, kaldte han den. Men det ved jeg godt, det var noget, han fandt på, for jeg skulle tro, at han var klogere end mig. Noget måtte han jo gøre, professoren der. Han blev ved med at gå og tage sig op til lunetten og ned igen, og op til lunetten og ned igen. Det er jo også et slags lurende vanvid. Men jeg er mild, i modsætning til, hvad jeg har været før. Jeg har engang et bybud. Det var i 90'erne. Der var et bybud, der havde sat sig på min skolemand. Og i skønningen så er det umuligt at se forskel på et bybud og et stykke med saudatpølse. Og så røg han ned der. Jeg havde engang en bror, som jeg holdt meget af. Han var normal. Han var ansat i et af ministerierne. Men han var alligevel normal. Han døde af reglement. Jeg siger, nu begynder det at skumre. Og når det er, der begynder at skumre, så er det, jeg får dem ud med alle mine numre. Tænk, hvis jeg nu tog den sten, som jeg render rundt med her i lommen og kylde i hovedet på en eller anden. Hvad vil de sige til? Hvad siger de? Nå, han er gået. Han er gået. Mit navn er Nok. Mit navn er HLF Nok. Og jeg er lige undsluppet. Kan man mærke det på mig? Nå, vel kan man ej.